Jamen, jeg vil gerne fortælle jer lidt om det her billedskoleprojekt, vi har på Lind Skole. Og egentlig så startede det for et par år siden, hvor nogle elever i vores udskoling gav udtryk for, at de savnede at arbejde noget mere med hænderne. At det hele det foregik på stolen, og det var kedeligt osv. Og jamen sådan lidt af forskellige omveje, så kunne vi lige pludselig blive en del af et projekt, man kunne lave i samarbejde med Billedskolen herinde i Herning. Og så holder man jo selvfølgelig nogle opstartsmøder, men vi skulle jo også finde ud af, hvad er det egentlig som skole, vi gerne vil, hvad er det for en opgave, vi gerne vil have løst, og hvad er det for en hjælp, vi kan få. Og en af de, altså ja, man kan sige, at der er flere udfordringer. En af vores udfordringer på skolen, det er, at vi gennem flere år har set nogle projektopgaver, hvor produktet var meget fattigt. Og så går man og måske tænker, hvorfor er det, de ikke gør mere af det, og hvorfor gør de ikke mere ud af det, og man kan jo også, og man kan jo også, og man kan jo også. Og så på et eller andet måde, så kommer vi også til at snakke om, jamen, hvem er man, og kan man som lærer i dag i virkeligheden vejlede eleverne til at bruge forskellige værktøjer, når de skal lave produkter til deres projektopgave. Så en af de ting, vi gerne vil have med i forhold til projektopgaven, eller til det projekt her, det var, at vores lærere skulle klædes bedre på. Så vil vi også gerne, at man kunne i de forskellige fag anvende billedkunst, altså værktøjer og metoder inden for billedkunst, til at løfte den fagfaglige opgave. Vi gad godt se, at flere af lærerne vidste, hvor det farvede karton var, og at en pensel også kunne bruges, og at man kunne klippe sig frem til nogle forskellige ting. Man kunne skabe en lidt større diversitet i forhold til det faglige arbejde. Så både i den almindelige undervisning i udskoling og i særdeleshed i forhold til projektopgaven. Og så havde vi også vi havde faktisk flere ting. Hvad kan eleverne egentlig? Hvad har de lært sig? Har de færdigheder, eller er de angste for at begynde at tegne og bruge forskellige virkemidler inden for billedkunsten? Og det betød egentlig, at vi siger, jamen så skal vi også prøve at give eleverne nogle færdigheder. Nu er de så store, når de går i udskoling, jamen så kan de godt så kan de godt få nogle værktøjer. Og derfor så har vi også på 7. årgang haft et forløb, hvor klasserne på skift er kommet ind og fået undervisning i nogle forskellige færdigheder. På 8. og 9. årgang, der har klasserne haft nogle uger, hvor de har haft billedskolens lærer til at arbejde med klassen. Og på mellemtrinnet, jamen der har vi også haft et samarbejde med billedskolen, hvor de har været sammen med klasserne i hele dage, altså på nogle fleksdage eller fagdage, vil nogen måske kalde det. Men der har billedskolen sammen med klassens lærer, der har de være inde og hjælpe med at sætte den her, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, men billedkunstdimension på, ligesom løft opgaven, og der er blevet lavet nogle fantastiske store arbejder. Og det har faktisk handlet om, at de her samarbejdspartner fra Billedskolen, de har givet lærerne og eleverne mod til at arbejde med nogle større ting, end de sædvanligvis vil gøre. Og så har vi haft noget kompetenceudvikling for alle lærere, og det har egentlig handlet om os at ligesom fortælle, jamen, hvad er det her fag, det kan gøre i alle de andre skolefag. Komme med nogle idéer og perspektivere i forhold til, hvor meget det egentlig kan. Åbne lidt op for faget og åbne op for, hvor sjovt og spændende det egentlig er, når man bruger billedkunst. Jamen noget af det, vi synes billedkunst kan og kan hjælpe med ind i de andre fag, jamen det er at
få fingrene op af lommen. Det er at få tingene i hænderne. Og få nogle flere sanser i brug, end dem man bruger i det daglige. Og man kan give udtryk for nogle ting på en anden måde, end man ikke kan, når man sidder med hovedet i en computer. Altså, billedkunst er godt, fordi man sådan kan bruge det og sådan i sin skolegang. For eksempel, vi har lige haft projektuge i december, hvor vi brugte alle de her idéer, som vi fik fra billedkunstskolen, hvor vi lavede nogle skulpturer, og for eksempel, vi skulle prøve sådan at kigge op, i stedet for at kigge ned på sit papir, mens man tegnede. Og det synes vi, det var ret sjovt at sådan prøve noget nyt. Det er sådan, for mange drenge, så er billedkunst lidt kedelig fag, vil jeg nok mene. Men jeg mener, det er lidt mere en øjenåbner. Der er måske nogen, der ikke ved, hvor godt de synes om det. Så for eksempel mig, det var meget en øjenåbner for mig. Jeg kunne faktisk ret godt lide, når jeg kom i gang med det. Jeg havde mange idéer til projektugen, som er noget med billedkunst at gøre, men vi endte ikke med at bruge det. Men det gav mig mange flere idéer, noget jeg selv aldrig havde tænkt over, man kunne bruge som projektopgave og som produkter. Så det var rigtig, ja, det var rigtig godt at vide de ting, det vidste jeg ikke før. Vi havde også lavet, for eksempel med samarbejde med billedkunstskolen, der havde vi lavet sådan, hvor vi havde lavet sådan nogle skulpturer og en baggrund, og så havde vi så taget en masse billeder af det, og så havde sådan, du ved, rykket på figuren en lille smule hver gang. Og så til sidst, så når man satte alle de her billeder sammen, så blev det sådan en lang film. Vi synes sådan personligt, at man måske skulle, i stedet for at droppe billedkundskab i 6. klasse, så måske blive ved med at have det til 9. fordi en skolegang fra 8 til 3 hver dag, det kan være rigtig hårdt, og så har man brug for lige at have lidt pause til hjernen, og ikke kun sådan i frikvartererne, men også ved hjælp af billedkundskab, hvor man udtrykker sig sådan mere på papir og sådan lidt mere, fordi der er nogen, der har svært ved at udtrykke sine følelser. Og det kan godt sådan, det kan sådan hjælpe ved at få det ned på et papir, eller få sin aggressivitet ud ved hjælp af en skulptur, eller et eller andet på den måde. Så det synes vi, det er ret godt. Og det vil vi egentlig, altså vi synes faktisk også, at de her ting er vigtige, når vi sådan tænker på den lange bane. Når eleverne skal fremlægge noget til eksamener på deres ungdomsuddannelser og videre, at man kan tage et stykke papir sådan lige, ja, det er det her, jeg mener, eller at man meget bedre kan, man får ligesom åbnet blikket og lukket øjnene op for mange af de visuelle ting, der er i vores verden, fordi den er jo ekstremt visuelt. Og der vil vi egentlig gerne, at vi blev lidt rigere i forhold til at kunne se det og anvende det i vores, både i vores skole, men at også, at eleverne kan gøre det sådan på længere sigt. Jeg hedder Tove Arndt. Jeg har deltaget i et billedkunstprojekt med 9. årgang i efteråret, hvor vi cyklede ind på Herning Billedskole og lavede forskellige projekter. Jeg synes, det har været givende for eleverne. De har fået forskellige teknikker, som de har kunnet bruge. Og allermest spændende var det jo at se, hvordan det så gik dem i december måned, da vi var færdige med projektet, og de skulle lave deres afsluttende projektopgave. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at de produkter, de lavede, de havde en højere kvalitet, end vi tidligere har set. Vi havde nogle... Sådan er det. Skolelyd. Jeg er ikke i tvivl om, at deres produkter havde en højere kvalitet, end de tidligere har haft. Vi havde for eksempel nogle drenge, der kastede sig ud i at tegne. Det tror jeg aldrig, de ville have gjort, hvis ikke de havde været på billedskolen og var blevet inspireret derinde. Så det var uden tvivl godt for dem og for deres produktarbejde. Jeg hedder Søren Jensen og har arbejdet sammen med 8. årgang i det her billedskoleprojekt. Denne vinter har vi haft et samarbejde, som har haft et fokus omkring grafisk og visuel fremstilling af de her tanker her, som eleverne blandt andet danner, når de ser film, hvad der skete før, når de læser bøger, hvad sker der imellem linjerne, når de hører historier, hvordan kunne det se ud. Det her med at gå fra en tanke til et visuelt produkt, det har vi gjort med forskellige redskaber. Kridt, blyant, farver osv. her på forskellige medier. Og for alle elever, så har det været en udviklingsproces. Nogle kunne tegne i forvejen, nogle kunne male, men alle oplevede at kunne noget mere på den anden side af projektet. Selv drenge, som ellers ikke har tegnet siden 1. og 2. klasse stort set, kom frem til nogle fantastiske, grafiske, visuelle produktioner,
som alle sammen bliver samlet sammen i fælles portføljer til udstilling for øvrige elever, skole og forældre. Det var helt igennem et spændende projekt, hvor vi indlægsvis kunne være bekymret for, om alle ville være med ombord. Vores bekymringer blev jo til skamme, og vi oplevede netop, at alle var med, alle blev fanget af det, både dem, der var kreative, og dem, der blev kreative. Jamen altså, vi er jo ikke færdige med projektet, men det er i hvert fald helt sikkert, at vi allerede nu kan sige, at det har været en blændende succes. Eleverne har været glade for at arbejde med det, og det har lærerne også. Og lærerne har virkelig fået øjnene op og kan se, hvor meget vores elever kan. Både dem på mellemtrinene, men i særdeleshed også dem i udskolingen. Og så kan de se, hvordan faget egentlig kan anvendes til at gøre deres eget fagområde større. Så jo tak, det var en rigtig god stor succes.